Jeg vil sige lidt om tjekspørgsmålene, som vi kiggede på sidste undervisningsgang. Det første spørgsmål det handler om, hvordan man kan bestemme ligningen for en tangent til en graf i et givet punkt. Og det er jo så den situation, vi har her. Jeg har grafen for en funktion. Røringspunktet her har koordinaterne x0, f af x0. Og tangenten, den kan jeg lige skitsere her. Det er jo så den her tangentligning, vi skal finde. Og det er jo en ret linje, og enhver ret linje har en ligning af typen y lige med a gange x plus b. Så opgaven går for så vidt ud på at finde a og b. A er jo hældningskoefficienten, altså hældningen for tangenten. Men der ved vi jo, at hældningen for tangenten, det er det samme som differentialkoefficienten. Så det er altså f mærke i x0. Og vi kender jo også et punkt på tangenten, nemlig det her røringspunktet. Og så kan man sådan set bare sætte ind i formlen. Vi ved, at hvis vi siger a gange med røringspunktets x-koordinat, altså x0, plus b, så skal vi få y0, eller rettere sagt f af x0 ud af det. Og vi kender f af x0, vi har lige regnet a ud, vi kender x0, så den eneste ubekendte, det er altså b. Så det er bare en ligning, man kan stille op og finde b. Så sådan kan man gøre. Man kan selvfølgelig også bare tage fat i formlen for tangentligning, det er den, jeg har her. Og der ser vi, at det her det er altså formlen for eller det er ligningen for tangenten, og vi skal bare finde ud af, hvad er f mærke i x0? x0, den kender vi. Og hvad er f af x0? Så man kan sige, det er jo sådan i bund og grund meget det samme, vi har lavet herop. Men hvis man har lyst til at huske på formlen her, så kan man jo gøre det. Og ellers så kan man bare tænke på, at tangenten er jo bare en ret linje, så hvor det går ud på at finde hældningen a og konstantledet b. Spørgsmål 2. Der får vi at vide om en funktion g af x, at ligningen g af x lige med 0 har løsningerne x lige med 3 og x lige med 6. Og hvad betyder det? Ja, det betyder hernede på grafen, at funktionen har 0 punkter. Det er jo funktionsværdien, der er 0 i x lige med 3 og x lige med 6. Så det er altså der, grafen den skærer x-aksen. Hvis vi kigger på næste opgave eller næste spørgsmål, så er der en funktion f af x, hvor vi får at vide, at ligningen f mærke af x lige med 0. Nu er det altså ikke funktionsværdien, men differentialkoefficienten, der er lige med 0, at den har løsningerne x lige med 3 og x lige med 6. Lad os lige prøve at se på, hvordan det kunne se ud. Her har jeg tegnet en graf for funktionen f. Og at at differentialkoefficienten er 0, det betyder jo, at hældningen for tangenten er 0. Og det kan vi se, at det sker jo lige heroppe i 3. Og så sker det her, hvor der er lokalt minimum i 6. Så at differentialkoefficienten er 0, det betyder altså, at vi har et lokalt maksimum, eller et lokalt minimum, eller det kunne faktisk også godt være en vandret vendetangent. Hvis nu vi havde en funktion, der så sådan her ud, så ville der jo være vandret tangent lige her. Så det kunne det jo også godt være. Men i hvert fald så er det vigtigt at skelne imellem, at funktionsværdien er 0, og at den afledte funktion er 0, altså f mærke af x er lige med 0. Hvilken sammenhæng er der mellem fortegnet for differentialkoefficienten og funktionens monotoniforhold? Jamen, der er jo den sammenhæng, at der hvor funktionen er voksende, der er differentialkoefficienten positiv, og der i de intervaller, hvor funktionen er aftagende, der er differentialkoefficienten negativ, og
i lokale maksimumsteder og lokale minimumsteder, der er differentialkvotienten 0. Og differentialkvotienten kan også godt være 0, hvis der er en vendetangent, en såkaldt vandret vendetangent. Lad os prøve at se på opgaven her nedenunder. Vi skal tegne skitsen for en funktion, for grafen for en funktion f, der opfylder, at funktionsværdien i 2 er positiv, og differentialkvotienten i 2 er negativ. Differentialkvotienten er negativ, det vil sige, at 2 skal ligge i et interval, hvor funktionen er aftagende. Fordi når differentialkvotienten er negativ, så er funktionen aftagende rundt om 2. Der er mange muligheder, som der står. Så funktionsværdien skal være positiv, det vil sige, at vi skal vælge, at vi kan for eksempel sige, at det her er grafpunktet. Det er jo helt klart en positiv y-værdi, positiv funktionsværdi, og funktionen skal være aftagende der, så det kunne jo se sådan her ud, for eksempel. Så vi ser, at der er en negativ, eller der er en tangent med negativ hældning lige her, ikke? Så her har vi funktionsværdien i 2. Det er jo et positivt tal, kan vi se. Og hældningen for tangenten, som jo er differentialkvotienten, den kan vi se er negativ. Ja, det var en mulighed. I det her spørgsmål, der skal vi finde ud af, hvilken af de her to grafer, der svarer til funktionen f, og hvilken der svarer til den afledte funktion f mærke af x. Og sammenhængen imellem f og f mærke, ja, det snakkede vi jo om lige før, at differentialkvotienten sladrer jo om monotoniforholdene for funktionen f. Så vi kunne for eksempel se, hvor har den blå graf lokalt maksimum. Det har den for eksempel her. Hvis den blå graf er graf for funktionen f af x, så må det jo være sådan, at differentialkvotienten her i det her punkt, den er 0. Og passer det med, at den røde graf har 0 punkt lige her? Ja, det gør det jo faktisk. Så langt, så godt. Så kan vi også se på, der hvor f af x er voksende, og hvis nu f af x svarer til den blå graf her, så kan vi se, at den er i hvert fald voksende her i det her interval, frem til cirka her, der er den voksende. Så skulle det jo være sådan, at den afledte funktion er positiv i det x-interval. Det passer jo sådan set meget godt. Her er funktionen i hvert fald positiv lige frem til det her punkt, hvor den jo så bliver 0. Og der hvor f er aftagende, det er den jo for eksempel her, der er så den afledte funktion negativ. Passer jo meget godt, her er den negativ. Så det ser altså ud til, at den blå kurve er graf for f af x, og den røde kurve er graf for den afledte funktion f mærke af x. Ja, her får vi noget at vide om en funktion h af t. Den beskriver højden af en solsikke i centimeter, hvor t det er antallet af dage efter spiring. Og så oplyses det, at h af 30 er lige med 60. Og hvad betyder det så? Hvad fortæller det om solsikkens vækst? Ja, vi kan jo se, at 30, det er jo så en t-værdi, så det er noget med 30 dage efter spiring, og så funktionsværdien er 60, så det må være højden af solsikken efter 30 dage. Så det må være 30 dage efter spiring af solsikken 60 cm høj. Så går vi til den næste oplysning. H mærke af 10 er lige med 2. H mærke af 10, det er jo en differentialkvotient. Og differentialkvotient er jo det samme som væksthastighed. Så det er altså væksthastigheden efter 10 dage. Den er 2 cm per dag. Og den sidste oplysning. H mærke af 65 er lige med 0. Så det er igen, det er en differentialkvotient.
en væksthastighed. Væksthastigheden efter 65 dage er 0, så det må jo betyde, at efter 65 dage, så vokser solsikken ikke længere. Væksthastigheden er 0. Vi skal ud fra grafen for en funktion tegne monotonilinjen for funktionen. Jeg kigger lige lidt her. Vi kan se, at fra minus 1 til 1, der er funktionen voksende. Fra 1 til 6 er funktionen aftagende, og fra 6 til 8 er den voksende. Så vi kan jo lige se lidt her i intervallet fra minus 1 til 1. Der var funktionen voksende, og det betyder, at differentialkoefficienten er positiv. I intervallet fra 1 til 6, der var funktionen aftagende, og det betyder jo, at differentialkoefficienten er negativ. Og endelig i det sidste interval fra 6 til 8, der er funktionen voksende igen, og det betyder, at differentialkoefficienten er positiv. Så kan jeg tegne monotonilinjen, og jeg skriver x-værdier ovenover. Og funktionen er defineret fra og med minus 1. Så den skal jeg lige have med. Og så er den voksende til 1. Og så er den aftagende frem til 6. Og så er den i det hele taget defineret frem til 8. I yderpunkterne minus 1 og 8, der sker der ikke noget for f mærke af x. Der kan vi ikke differentiere. Vi kan ikke differentiere i minus 1 og i 8. Lige præcis i 1 og i 6, der er differentialkoefficienten 0. Fordi der har vi jo lokalt minimum og lokalt maksimum med vandret tangent. Så derfor er f-mærke 0 lige der. Og mellem minus 1 og 1, eller i intervallet fra minus 1 til 1, der er funktionen voksende, det vil sige f-mærke var positiv. I intervallet fra 1 til 6 er funktionen aftagende, det vil sige differentialkoefficienten er negativ. Og endelig mellem 6 og 8, funktionen er voksende, differentialkoefficienten er positiv. Så det er monotonilinjen for funktionen. Her drejer det sig om at skitsere grafen for en funktion, som har den her monotonilinje. Jeg kan jo lige skrive f af x nedenunder, og så lige tegne nogle pile, fordi når f mærke af x er negativ, så betyder det jo, at funktionen f er aftagende, så grafen forløber på den der måde. Og når funktionen er voksende, altså det fra den f-mærke er positiv, så forløber grafen sådan her, skråt opad, og så har vi så vandret tangent lige i 5, og så vokser funktionen videre, fordi differentialkoefficienten er positiv, og så efter 20 er differentialkoefficienten negativ, det vil sige, at grafen forløber på den der måde. Nu har jeg sådan lidt at støtte mig til. Så jeg ved altså, at i minus 10 skal der være et lokalt minimum. Så det kunne fx se sådan her ud. Så funktionen er aftagende. Det skal være et lokalt minimum lige her ved minus 10. Og så er funktionen voksende. Og så kan jeg se, at nu skal funktionen vokse frem til 5, men den skal også vokse efter 5, helt op til 20. Så jeg lader den vokse lidt langsomt, og så lader jeg den flade ud her lige omkring 5, og så vokser den igen op til x lige med 20, og så den aftagende. Så passer det med, at differentialkoefficienten er 0 i minus 10, og i 5, og i x lige med 20. Det er jo de her punkter her. Og funktionen er aftagende frem til minus 10, det passer. Så skal den være voksende frem til 5, og voksende mellem 5 og 20. Voksende frem til 5, så er der lige vandret vendetangent, og så er den voksende frem til x lige med 20, hvorefter den så aftager. Så det her, det kunne være et bud på en
graf for funktionen f. Det sidste spørgsmål, det handler om, hvorfor man ikke bare kan tegne grafen for funktionen og så aflæse monotoniforholdene på grafen. Det er jo meget nemmere, end hvis man først skal differentiere og finde nulpunkter for differentialkvotienten og tegne monotonilinje. Hvorfor tegner vi ikke bare grafen i stedet for? Det er jo let i Inspire eller GeoGebra eller andre steder. Ja, se, det er fordi, at det ikke er altid så enkelt at aflæse monotoniforholdene på grafen. Hvis vi nu for eksempel ser på den funktion, jeg har foreslået her, så har jeg bare tegnet grafen i Inspire. Jeg har simpelthen bare tegnet den ind, og så har jeg ikke gjort mere ved det. Og der ser det jo ud som om, at funktionen er voksende frem til cirka 0, og så aftagende derefter. Og vi kan selvfølgelig få Inspire til at finde ud af helt præcis, hvor det lokale maksimum er. Men der går man altså glip af noget. For hvis nu vi zoomer lidt ud, eller rettere sagt zoomer meget ud, så viser grafen sig at se sådan her ud i stedet for. Nu synes man jo slet ikke, at de to grafer her ligner hinanden, men det gør de faktisk. Det er kun fordi, jeg har zoomet temmelig meget ud, at det ser sådan her ud, i stedet for sådan her. Og her er det jo tydeligt, at funktionen er godt nok voksende først og derefter aftagende, men så kommer der faktisk et lokalt minimum her, og så bliver funktionen voksende derefter. Og det kunne man jo slet ikke se på det første billede her. Så derfor, for ligesom at opdage eller undersøge funktionen i hele definitionsmængden, og ikke bare i det lille vindue, som vi helt tilfældigt vælger, når vi tegner grafen, ja, så er vi faktisk nødt til at regne os frem til det. Nu kan man sige, at vi kunne måske godt have gennemskuet, at det her er jo faktisk et tredjegrads polynomium. Og så ved vi jo, hvordan et tredjegrads polynomiums graf ser ud. Så vi kunne godt, ud fra kendskabet til den her funktion, vide, at grafen måtte have et udseende som det her. Men hvis det nu havde været nogle helt andre funktioner, som vi ikke lige kendte grafen for, ja, så er vi nødt til at have det her værktøj med at differentiere og finde nulpunkt for differentialkvotienten. Og hvis man gør det i den her funktion, altså differentierer og finder nulpunkter, så viser det sig, at funktionen har, eller finder nulpunkter for differentialkvotienten, så viser det sig, at funktionen har differentialkvotienten 0 i x lige med minus 0,002 og x lige med 667. Så det er altså det, vi har her og her. Ja, slut.